Vores cheftræner Jakob Dehn har lovet lige at tage os frem mod kampen på lørdag mod Nykøbing FC og Dehn. Selvom det er en ny modstander for os, kan man sige, de rykker ned fra første division, så er jeg sikker på, at du har været inde og kigge, hvordan deres kamp er forløbet indtil videre i år. Ja, det har der. Ja, det er jo et hold, der har været meget udskiftning på, men som stadig har en del spillere, som spillede sidste år i første division. Et ungt hold, som gerne vil spille meget langs jorden og er meget processenorienteret. Ja, og som har svinget lidt i resultater, men vi ved, hvilket topniveau de har, når de er bedst. Og du stod jo selv med ansvaret for holdet for første gang her i lørdags i Brabrand. Hvis vi lige skal vende den også, hvad har du set efterfølgende, når du lige har været inde og kigge video, ved jeg, så ser man jo, hvad der måske ikke var det, man så lige, da kampen var slut. Jamen, jeg synes langt hen ad vejen, vi gør de ting, vi skal. Vi putter den indsats ind i det, som vi skal, og vi har også langt hen ad vejen det udtryk, som vi gerne vil. Det er små ting, der gør forskellen, og specielt når man er i en periode, der er svær resultatmæssigt, som vi er lige nu, så nogle gange de små ting, der går imod en, og det var det også derude. Men overall på udtryk og på præstation, så var vi tilfredse, så det blev vi nødt til at holde fast i og tage med videre. Og hvad er det ellers, som I som træner kan gå ind og påvirke der, hvor vi er nu? Jamen, vi skal jo selvfølgelig have opbygget en energi og en tro på tingene. Og så blive ved med at dygtiggøre os i de ting, vi gør. Altså, og det er jo det, vi arbejder på hver dag. Ude på træningsbanen, at få sat tingene rigtigt op. Og tage de muligheder, der byder sig i kampene. Og hvis vi lige skal kigge på Nykøbing igen, er der nogle profiler, du tænker, der skal vi være ekstra opmærksom, eller hvad? Nu vil jeg ikke bevæge mig ud i at udtale hans navn, men de har en tidligere Nordsjælland-spiller, som har lavet, jeg tror det er 8 mål i 9 kampe i alle turneringer her i den her sæson, og er giftig. Men generelt er det et kollektiv, der er meget afklaret med det, de gerne vil med bolden. Men hvor der også er nogle muligheder den anden vej, heldigvis. Jeg tænker, du var nok også selv med, da vi mødte dem i første division, måske i den periode, og det er stadigvæk Claus Jensen, der er ved roret, så den måde at spille på er nok ikke ændret så meget på, eller hvad? Ikke umiddelbart, det jeg har set til dem. Ja, Claus Jensen er selvfølgelig rutineret mand, som er god til at sætte holdet op, og de virker som sagt meget afklaret i de ting, de gerne vil. Men lørdag, det er der, vi skal forhåbentlig have den her sejr, og det er det, du også tror på, selvfølgelig. 100%, det gør jeg. Jeg synes, vi har haft en god uge, og er klar til bare at gå ud og give den alt, hvad vi har. Og så er vi også, der, hvor vi gerne skal have en sejr, og det tror vi 100% på, vi får. Og vi har en enkelt, i hvert fald, melder jo ude med efter det røde kort, men ellers trupmæssigt har du gode valgmuligheder. Ja, der er heldigvis mange, der byder sig til, og der er noget godt at vælge imellem for mig som træner, for os som trænerteam. Så det er jo kun positivt, og vi ved, at de 11, der kommer til at spille fra start, de er klar til at brænde igennem, og så har vi nogle folk ude, der kan gøre det samme, når de kommer ind. Dan, vi glæder os til lørdag, så lad os håbe, det er der, vi får vendt bøtten. I hvert fald rigtig god kamp til.